just awesome. Morning sun. Also, a part of Denmark is Greenland and some islands up here. Nej, det er ingen kalkun, sagde Anne-moren. Se, hvor dejligt den bruger benene. Hvor rank den holder sig. Det er min egen unge. I grunden er den ganske køn, når man rigtig ser på den. Rap, rap. Kom nu med mig, så skal jeg føre jer ind i verden og præsentere jer i Annegården. Men hold jer altid.